Hej, I skal nu arbejde med sin 12, hvor I skal afrunde høje tal. Men før I gør det, så skal I lige kigge på den her video, som handler om at afrunde nærmeste 1000. Vi skal nu se, hvordan man afrunder til nærmeste tusinder. Vi kunne for eksempel have tallet 1800. Vi kan se, det ligger hernede på tallinjen. Det ligger mellem 1000 og 2000, der er de to nærmeste tusinder. Da 1800 ligger tættere på 2000 end 1000 nede på tallinjen, så kan vi runde det op til 2000. Lad os prøve at se, hvordan man sådan helt overordnet gør. Vi kan for eksempel kigge på tallet 1000 og 2000. Midt mellem 1000 og 2000 ligger 1500. Hvis det tal, man kigger på, er 1500 eller derover, så runder man op til 2000. Hvis det er under 1500, så runder man ned til 1000. Der findes heldigvis en smart tommelfingerregel. Lad os prøve at se med tallet 1342. Der gør man det, at man kigger på antallet af 100 i tallet. Det her tretallet. Hvis antallet af 100 det er 0, 1, 2, 3 eller 4, så runder man ned til 1000. Så derfor skal vi runde 1342 ned til 1000. Lad os prøve at kigge på et andet tal, nemlig 1757. Igen kigger vi på antallet af 100, der her er 7. Og hvis tallet er 5, 6, 7, 8 eller 9, jamen så runder vi op til nærmeste tusinder. Så dermed kan vi runde 1757 op til 2000. Godt. Nu skal I trykke pause på telefonen, og så skal I afrunde disse 4 tal til nærmeste tusinder. Så tryk pause nu. Godt. Når I nu har afrundet alle de 4 tal, så skal I gå i gang med opgave 4. Og der skal I afrunde indbyggertallene i skema 1 og 2 til hele millioner. Og I har jo et kopiark, hvor I har arbejdet med de største indbyggertal i Europa. Og der skal I gå ind og kigge på skema 1 først, hvor I har skrevet ned, hvad I har skrevet de største byer ned. Og nu skal I så afrunde de hovedstadstal til nærmeste millioner. Og jeg vil prøve at vise jer, hvad man kan gøre med Rom. Som I kan se ved Rom, er der 3.810.706 indbyggere. Det har jeg skrevet her. 3.810.706 indbyggere. Det er et højt tal, der. Som I kan se, så bliver vi nødt til det, tal op. Vi har 1'erne her. Vi har 10'erne, dem er der 0 af. Vi har 700. Vi har 1000'erne, dem er der også 0 af. Vi har 10.000'erne, dem er der 1 af. Så har vi 100.000'erne, dem har vi 8 af. Og vi har millioner, dem har vi 3 af. For at afrunde til nærmeste million, så skal vi faktisk ikke kigge på tretallet. Vi skal kigge på vores millioner, vi skal kigge på vores 100.000'er. Og her er det, vi så skal kigge på. I det her tilfælde har vi 800.000'er. Er det tættest på 0, eller er det tættest på 10? Hvis det er tættest på 0, så skal man runde ned til 3 millioner. Hvis det er tættest på 4, så skal vi runde, hvis det er tættest på 10, så skal vi runde op til 4 millioner. I det her tilfælde kan vi sige, at 8 er jo tættere på 10, end der er på 0, så derfor skal det her Roms indbyggertal rundes af til 4 millioner. Og derfor kigger I nu på jeres kopiark 8, og så kan I for eksempel skrive, jeg skriver Rom nederst, fordi det er den vi har nederst her. Rom. Så skriver